velkommen til HRB afdeling 18, og der skal vi skal op og kigge på ventilation og nemhed i lejligheden. Ventilationsprincipperne for jeres lejligheder er opbygget på den måde, at der kommer frisk luft ind i værelser og i stuen, og suger luften ud i bad og i køkken. Udsugningsluften og indblæsningsluften, de bliver aldrig blandet sammen, men anlægget op på taget er i stand til at lave en varmegenvinding, hvor den genanvender 90-95% af varmen. Indblæsningsluften, den er konstant, og i en sådan mængde, der reelt ikke er behov for at åbne vinduer og døre for at lufte ud. Indblæsningen, den er konstant, så det vil sige, lukker man af for et spjæld eller begynder at indstille på det, så vil indblæsningen øge de andre steder, og det duer ikke. Så man må ikke begynde at indstille på indblæsningsspjældene, eller måske endda lukke af for dem, fordi så vil det gå ud over de andre steder. Udsugningen, den er derimod trykreguleret, så det vil sige, når man går ind og tænder for sin M-head, så vil trykket falde, og dermed vil hastigheden, hvorpå at der bliver suget ud med, den vil øges. Maskinen skal dog lige have lov til at registrere, at der er et tryktab i strengen, før den begynder at suge med en større hastighed. Som før nævnt, så er det jo her i afdeling 18 en central udsugning, der sidder. Og det betyder, at når man trykker på sin M-hætte, så er der et spjæld, der åbner. Det kan I høre, når jeg trykker her. Og så går der altså lige et minut eller to, før at ventilationsaggregat, der sidder oppe på taget, det registrerer det tryktab, der er i kanalerne, og sætter udsugningshastigheden op, således at der er maksimal udsugning. På et anlæg af den her type her, der sidder der filtre, både på indblæsningsluften og på udsugningsluften. Filtrene, der sidder på indblæsningsluften, de er i stand til at tage op mod 90% af de partikler, der er i luften. Så det er renere luft i forinden, hvis der var sådan i håben vinduerne. De er dog ikke i stand til at tage lugtpartiklerne, så lugtgenerne kan man ikke undgå. Udsugningen, der sidder også nogle filtre på, og de filtre, der nu er tilknyttet anlægget her, de bliver udskiftet via serviceaftaler, som vi har lavet. Her øverst op til venstre, der har vi lavet en principtegning af, hvordan det indblæsning og udsugning i jeres lejligheder er lavet. På billederne her, der ser vi så henholdsvis de to typer indblæsninger, der er i afdeling 18, og et billede af udsugningsventilen, der er brugt over i afdeling 18, således at I ligesom kan genkende dem inden for jeres lejligheder og ved, hvor der er sådan, de sidder placeret. Ja, her ser vi en indblæsning i afdeling 18. Der kan også være andre udformninger af dem, men grundlæggende så er måden, man rengør dem på, ved at man tager en klud og tørrer dem af her på forsiden. Og skulle der være sorte rander i siden, eller der hvor der er, så man har nogle udformninger, der er runde, der kan det forekomme hele vejen rundt, jamen så tørrer man i virkeligheden også bare dem væk med en let fugtig klud. Måden, man afmonterer sit filter på M-hætten, når man skal have det rengjort, det er ved, at man trykker på de to knapper, der er her, og så kan man tage filteret ned på den måde her. Når man skal tage filteret ud af plastikomslaget, så gør man det ved, at man tager fat i plastikristen og skubber den stille og roligt ud i de her to indgreb, den sidder i, og så kan man løfte plastikristen. Herefter så kan man tage selve filteret ud, og som I kan se her, så kan der ret hurtigt komme en belægning af støv og fedt på filteret. Og det er væsentligt, at man får rengjort det, sådan at der kan være fuld sugeevne igennem filteret. Måden, man kan rengøre filteret på, det er enten ved at sætte det i sin opvaskemaskine og give det en opvask på omkring 60 grader. Eller også så kan man skylle i varmt vand og eventuelt bruge en svamp til ligesom at rengøre den for fedt og støv. Er det ikke muligt at få den ren ved varmt vand og en svamp, så kan man bruge noget helt almindeligt, brun sæbe, smør det ud på, læg
tæt. På den måde her. Og så kan man lade det ligge natten over. Og så efterfølgende tage den ud og skylle den med varmt vand, hvorefter at fedtstoffer og så videre vil forsvinde. Når I har afmonteret filteret, som jeg lige har vist, så tager I filteret og placerer i jeres opvaskemaskine. Og der skal ikke være bestik og alt muligt andet at vise. Kun filteret i opvaskemaskinen, og så vasker I det op på en temperatur omkring 60-70 grader. Ja, som I kan se, så er filteret nu rengjort og skyllet, tørret. Og det man så gør, det er at man lægger den på plads ned i plastiklåget her igen. Og tager plastikresten og sætter de her fire indgreb på plads, således at filteret sidder på samme måde, som da vi pillede det ned. Laver man mad en gang om dagen, så skal man tilse sit filter ofte. Og så snart at man begynder at se de her aflejringer af fedt og støv, så skal man tage det ud og rengøre det for hele tiden at have maksimal udsugning i emhætten. Måden man så efterfølgende fastgør sit filter, det er ved at man sætter den i de her fire indgrebshuller, der er herovre, lige skubber forsigtigt til det, og så er filteret genmonteret, ligesom det sad før.